Jeg ser lige her i Paris. Hej Jan. Nødt til at råbe lidt, for der er lidt larm rundt omkring. Hej Jan. Jeg vil bare lige hurtigt sige hej så. Og en lille hilsen hernede fra. Tillykke med de 59, og jeg håber alt godt og vel fremover. Hilsen Vindegag. Nødt til at råbe lidt. Hej, hej, Hej Jan. hej, hej, Hej Jan. hej, hej. Hej Jan. Jeg vil bare lige hurtigt sige tillykke. Jan. Hej. Hej. Hej Jan. Hej. Hej. Hej Jan. Tillykke med de 59. Alt godt og vel. Alt godt og vel fremover.